til klasse 624. I dag vil jeg fremvise My Little Griever. Det er sådan lidt lyst til, fordi jeg bruger ret meget tid på den. Så er der det her. Der skal I igennem et spørgeskema for at blive medlem, som I kan se, jeg er, når jeg skriver H. Medlem står ude i venstre, hvis I kan se det. Ikke medlem nu. Bliv medlem, og så skal I bare gå over til det her. Og jeg kan sige, at I skal gå til højre til den først. Og det her, det er først, når man skal være member for at kan komme igennem portalen. Så er der skråstrej Wabs Born her, hvor der vi så kommer hen. Så er der portalrum og mine verden. Og så er der vist noget Teamspeak, ja. IP, TS, mlc.dk og kode der mlc. Og så er der sådan set pluginsvejen herover, hvor der er MCMMO, Tawny, MC-jobs, chest-shop og Tawny-priser, Tawny-chat. Men der er, jo, det var der en, der går lige ind 2 sekunder, så skal lige vise jer. Tawny-guide, krig med Tawny, det kan I selv gå ind og læse. Men der er en fejl af en, der står 1000. Det koster kun 100. Efter det, jeg har bygget i hvert fald. Der er nogen, der siger, at de har brugt 1000 på det. Men jeg har i hvert fald kun brugt 200. Men som I kan se, så kommer I ud her. Ud i den rimelig store by. Men det er så sådan set bare spawnbyen. Den er sådan okay stor, synes jeg. Men vi skal lige en tur ned og se. Ja, nu skal lige derned. Fordi jeg ved, om der er nogle figurer hernede. Iron, det er Benny One. Og så er der en admin, det er Ramu. Og så er der en admin mere Cool Pizza. Og så er der en super mod Rabo, og så er der vist nok en mod, og så Dutycore, og mod Jax, og bygger Scratch 3D. Og så er der en masse hus og sådan noget. Men jeg tænkte lige inden det var, jeg ville slutte af, så vil jeg lige vise jer min by, som hedder Diamondfield. Hvor vi er mig, NTK, Tranenberg, og Dyrson, Wasabi og MC03. Altså står der en masse regler og sådan noget. Men det kan godt være, at der står lille landsby. Det største, det er Metropolis. Det er det største. Vi står så bare en lille landsby, fordi vi kan sælge mange. Men alligevel, vi har bygget Iron Block og Lapis Lazuli Block. Det er sådan okay, synes jeg. Men mit plot, det kan jeg lige komme over og vise jer bagefter. I kan fx se her. Det her, det er det, de kalder et lille plot. Koster 399, men så er det her det dobbelt plot. 698. Så der bliver lige en lille smule rabat der, eller meget, men altså. Men så står man kun med at have et plot, men sådan en dobbeltplot, der den tæller også kun for en. Altså der jo bor Wasabi, eller hvad han hedder, han bor der. Og jeg bor ved siden af her. Jeg har bygget mit hus her færdigere fra morgenen af. Og lige nu, da jeg sidder og filmer, der er klokken 10, eller 5 minutter over 10. Og den kommer nok op her ved en 10 minutter over 10. Så skal I se. Breaking. Er sådan okay gode ting. Og så har de en hel række hele vejen derhen af. Og herover til, der har de chests hele vejen, som er for det mest fyldt op. Men hvis I joiner serveren, så bare spørg efter Diamondfield, så tror jeg gerne, de vil invitere jer. Det var alt for Klaus624. Hej.